Hej og velkommen til. Jeg skal lige finde mig over på min Facebook-side her. I dag skal vi tale om lim. Lim er jo en masse ting jo. Jeg skal lige se, om vi kan få os med her. Hej og velkommen til. Det kunne vi. Sådan der. Jeg skal lige have den lidt op her. Sådan. Nu siger jeg super, sådan. Som I kan se, så er der jo rigtig, rigtig mange forskellige slags lim her. Og det, jeg gerne vil fortælle lidt om, det er, hvad de kan bruges til, og hvad de bliver brugt til, og hvad man ikke skal bruge det til. Lad mig sige det sådan. Hvis vi sætter dem alle sammen op her, så tager vi dem en efter en. Så sætter vi dem lige alle sammen op herover. Sådan der. Vi kan starte med dem her. Der er oceaner af dobbeltklæbende tape. Dobbeltklæbende tape er, at når du løfter ud i dem her, sådan der, så er der en beskyttelse på her, men en tape, der er ned under her. Man kan så fjerne beskyttelsen her, så det er transparent. Og det er jo rigtig, rigtig godt. Og der har jeg lige fået et eller andet på her. Det bliver meget brugt, når det er, man laver kort. Eller hvis det er, at man laver album, så bruger man meget tit dobbeltklippende tape. Der er også den røde her. Den er ekstrem sej. Den er stærk af pommerns til. Ja. Jeg vil også lige sige, angående med dobbeltklippende tape her, der kan man gøre det, hvis man godt lige vil have et sekund eller to til at lige og kan rykke på sit materiale. Fordi man måske lige har sat det forkert. Så det er en rigtig god idé. Lige prop noget flydende lim på. Ikke for meget, men bare lige sådan en lille klat. Fordi så kan du altid rykke på det. Og det er en god ting. Og den her, den er gul. Og den er også rigtig, rigtig stærk. Men den her, det er så en med pude-agtigt. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Det er sådan. Hvis der man skal for eksempel lave shakerkort, der er den rigtig, rigtig god, fordi den er tynd her, og den er smal her også. Så det er jo bare at lægge det rundt i siderne og i kanten rundt og så videre. Den er rigtig, rigtig god. Og især hvis det er, at du også skal lige have løftet noget, så er det også godt at bruge den her. Og der kan man jo også købe puder. Og puder kan man købe i alle mulige afskygninger. Det er kun en smagsag, hvad man gerne vil bruge. Så det er det. Så har vi sådan en fin lille lim her. De fås i mange variationer. Både i sådan nogle brede nogen, og lidt smalle, og meget brede, og så videre. Men den her, den er rigtig god. Fordi når du tager med den her, og trykker ned på, så bliver det blåt. Lige så snart det blå, det forsvinder, så kan du bruge det. Det vil sige, at den er klæbende i længere tid. Den størkner ikke bare. Ikke bare lige sådan. Det er der nemlig nogen, der gør. De der lim på tube her. Men den er rigtig god. Og især hvis der er de små steder, man lige skal have puttet noget lim på. Så det er en rigtig god idé. Og jeg kan se, at jeg blænder her. Så jeg finder lige et stykke hvidt papir her. Der er lidt rivemærke, men det gør jo ikke noget. Og det her, det er en sik. Dem her mener jeg, at jeg havde købt. Ja, nu kan jeg ikke engang huske det. Den her findes også i bredere og i smallere variation. Jeg kan altså ikke huske, hvor jeg har købt mit lim henne. Det må I altså ikke hænge mig op på. Men ellers så ved de forskellige virksomheder i hvert fald, hvad de kan og hvad de ikke kan. Så hvis I ser et eller andet, som jeg har, så prøv at spørge dem, om det er noget, de har. Så har vi sådan nogle sjove nogen her. Der findes faktisk også en mere, hvor det er, at når det er, man trykker ned, så laver den sådan nogle lange streger.
Men den røde her, den laver sådan nogle små, små, fine nogle her. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Her. Det er sådan nogle små streger. Jeg skal lige op og stå. Jeg ser dem. I kan se det her. Nej, I kan ikke rigtig se det. Men det er også nogle små, bitte, små streger, der sidder ned igennem her. Og det er også rigtig godt, hvis der man lige er på farten, og man lige skal hurtigt lige med et eller andet, så lige, kan man lige tage den der. Hvorimod den her, den gør, at den sætter små prikker på, men den limer ikke som sådan. Det vil sige, at den holder fast. Lad os sige, at vi skal have sat det her papir fast her. Så kan man lige tage et par stykker her. Så vender man den om. Kan man lige trykke ned på det. Og så sidder den fast. Men det er lige til at fjerne igen, fordi det er sådan noget genbrugsagtigt noget, hvis man kan sige det sådan. Det bliver aldrig, det bliver kedeligt på et tidspunkt, men det er godt til midlertidigt. Så ja. Så tager vi dem her. Der er en heavy body gel. Heavy body gel, det er en lim. Den her, den er transparent. Den gør, at du kan lime for eksempel træ sammen, metal sammen. Det kan så også gøres oven på papir, eller lidt bredere. Hvad hedder de? Karton oven på papir, eller karton på karton og sådan noget. Der er det altså rigtig godt. Og der kan du også få det i det, der hedder multimedium mat. Den her, den er som mat. Det er meget vigtigt, at der står det her medium på, når der er i kjorten, fordi står der noget andet, for eksempel gesso, eller hvad hedder den anden? Modeling paste. Altså, det kan jeg godt lime, men den har ikke lige så god effekt som dem her. Når du bruger dem her, så skal du være ops på, at det har en lang tørretid. Og en lang tørretid, det kan være alt fra en time og helt indtil et helt døgn. Så det skal I lige være ops på, når I bruger det. Og så brug kun ganske lidt på. Jeg plejer at gøre det, at jeg tager en lille pensel og maler det på. Det er rigtig godt. Og Mod Podge, det er også rigtig godt. Der er både en glossy og der er en mat. Glossy, den lugter rigtig fæl, hvor den matte her, den lugter ikke. Mod Podge kan også bruges som noget beskyttelse, det vil sige, at man kan lægge den ovenpå. Lad os sige, at vi propper et billede på her. Vi vil godt have, at billedet skal beskyttes, fordi det her det er et cover. Så maler man det henover. Lad det tørre helt, så der er slet ikke noget klæbrigt tilbage. Og så kan man lægge 7, 8, 9 lag, alt afhængig af, hvor kraftigt du gerne vil have det. Tager du den glossy udgave, så kan du godt risikere, at det bliver ligesom lidt glasagtigt. Det ser super godt ud. Og det gør det også med den matte, men den er mere sådan mat i det. Den er ikke sådan gennemsigtig, sådan helt, synes jeg. Og jo, det er den jo, men det er svært at forklare fra glossy. Jo, glossy, den er jo skinnende, og mat, den skinner jo så bare ikke. Så lægger den der bare. Så tager vi den her, som jeg er blevet rigtig glad for. Det er en Beacon Fabric Tag. Og det er noget engelsk eller amerikansk-agtigt noget. Det kan vi se her, det er fra USA. Og det koster spidsen af en jetjager, når man skal bestille det hjem. Og bliver du taget i tolden, så god fornøjelse, siger jeg bare. Jeg har helt glemt at sætte uret her til. Nå, det kan bruges til alt. Fuldstændig alt. Lige fra blonder til nåle, til metal, til træ, til stof. Alt kan det bruges til. Simpelthen alt. Det har også en lang tørretid, når det er, at man bruger det på nogle større flader. Man kan også gøre det, at man bruger den her til, når det er, at man skal lime to stykker papir sammen. Den er nemlig ikke vandaktiveret. Det vil sige, hvis du bruger den her, så lægger den fladt ud. Den buer ikke på nogen som helst måder. Ligesom bruger du for eksempel en ganske almindelig nubolim, en glitter, artglitter, tacky glue, bogbinderlim. Og man gør det på et større flade, så buler det. Og det gør den her ikke. Så det er en rigtig, rigtig fed en. Og så er den også transparent.
Det synes jeg, det er fedt. Men når I, den lugter også. Og den lugter rigtig meget, skal jeg lige så sige. Nå, jeg kan lige så godt putte noget af det her ned i igen her. Sådan der. Så har vi lidt mere plads ud siden her. Sådan der. Og den her tacky glue, den brugte jeg meget i starten, da det var, jeg lavede noget med papir. Jeg lavede kun kort, og ikke andet end kort og kort. Og så selvfølgelig også min bullet journal. Og der fandt jeg ud af, at den er god nok, men lige så snart, at den bliver overbelastet, så fungerer den ikke mere. Jeg synes ikke, den har den holdbarhed, som den skal have. Men det er jo også, fordi der er også vand i, og ja, jeg er altså bare blevet glad for noget, der ikke er vand i. Men mange bruger den her, og mange er rigtig glade for den. Så det er jo op til dig, hvad du føler, der er bedst for dig. Det er jo bare at prøve dig ud af i hvert fald. Nu har jeg prøvet at købe en igen her, for ligesom at tjekke op, om jeg kan lide den nu. Jeg undskylder lige den baggrundslam, der er. Det var lige min opvaskemaskine, der lige havde lyst til at gå i gang her. Jeg har som sagt lige prøvet at købe den igen, for at se, om det er noget, som jeg kan bruge til, når jeg laver mine journals for eksempel. Derudover, der har jeg jo også min bogbinderlim. Den hedder Dana, og den købes hos Hobbitik, hobitik.dk. Og der kan man købe en hel spand med 1 liter i for x antal kroner. Derudover skal du så have de her små nogle her. Og for det skal være for vanskeligt, fordi jeg havde lært af en, som at man, når man skulle fylde den, så skulle man folde den, folde den, folde den. Mine geekfinger kan simpelthen ikke det der, man skal folde og folde og folde. Så jeg har købt nogle engangssprøjter. Og så samlede jeg det bare op i sprøjten og sprøjtede ned i den her. Det er simpelthen så enkelt. Jeg fik ikke noget lim på fingrene. Der kom ikke lim ud over det hele eller noget som helst. Det var lige til. Den er jeg rigtig glad for. Det er også vandhaløj. Der er også vand i. Den tørrer utrolig hurtigt. Og når jeg siger hurtigt, så er det ekstremt hurtigt. Hvis du skal ikke lave et eller andet... Lad os sige, du har en eller anden die-cut. Det er en stor en der. Og der er en masse små finesser og dulut. Når du så begynder at lime det på, og når du så lige snart begynder at komme herover til, så er det allerede røver tørt. Så der vil den her måske nok være lidt bedre, på grund af, at den har en længere tørretid end bobben og lim. Men der er jo også Novolimen. Den er også lidt længere om at tørre. Jeg synes bare, der er for meget vand i den. Men jeg prøver at bruge den en gang imellem, når det er. Og der er jo kommet den nye her. I en stor en her. Den har jeg ikke prøvet endnu. Men det er jo værd at prøve. Jeg har lidt på fornemmelsen af, at den er ligesom den her. Den hedder jo også det samme. Tacky Glue. Der står godt nok det PVA. Kan vi se her, hvad der står med den her. Den bliver lavet i USA. Der står ikke noget med PVA på. Jo, her. Super tacky PVA. Nå, det er samme effekt som den her. Så. De har lidt mere tørretid. Lidt længere tørretid, end bogbinderlimen har. Og så er der Arglitter Glue. Den er ACID-fri. Og når man limer med den, så bliver det også transparent. Det gør bogbinderlim også. Jeg kan ikke huske med de andre tre her. De tre her. Det kan jeg ikke huske, om de er også... Det kan jeg ikke. Men jeg ved, at min bogbinderlim og den her Art Glitter Glue er rigtig god. Den er også god til, hvis det er, at man skal lave noget med de der paljetter. De har fået sådan en fint navn jo, som alle bruger i dag. Jeg kan aldrig huske det. Så jeg kalder det bare for paljetter. Det er bare alt, hvad jeg kan huske. Der er den rigtig god. Den er også god til, når det er, at du skal bruge den på noget, hvad hedder det, sådan noget, små blonder og sådan noget, hvis du skal have det over på papir. Men er det noget, der skal virkelig holde, rigtig, rigtig holde, så vil jeg sige, bogbinderlim
eller den her bogbinderlim, det er jo noget, der siger for sig selv. Bogbinderlim, det er noget, der er meget hæftigt. Det er noget, der er kraspørst. Det er rigtig sejt, og det er rigtig godt. Jeg kan godt lide det i hvert fald. Og så bare en limstift. Nu er det her ikke en speciel limstift. Det er bare fordi, jeg løb lige tør, så jeg må lige ræme og købe en limstift. Og så er der den her fra julen af her. Fra Netto af. Der er sådan lidt forskelligt, hvad det er, man godt kan lide. Der er også den her. Den er blå, og når den tørrer, så... eller når den så er effektiv, så bliver det der blå der, det bliver gennemsigtigt. Og så er det til at lige sige det, men jeg kan ikke få det til at fungere for mig. Men så er det jo. Prøv. Og så har vi den her glossy assen. Den kan også bruges til mange ting. Blandt andet også til at lime alverdens ting og sager med. Den fås også i en... Nu er det bare en strøm, fordi jeg har den på mit bord. Men ellers fås de også i små. Det du kan gøre, det er, lad os sige, at du har lavet en sommerfugl. Du vil godt have, at den får sådan en fin overflade, eller en meget stabil overflade. Så kan du proppe det her på, glossy og sådan. Det får ligesom en glasoverflade også. Ligesom... Det var den der... Ja. De her. Mod Podge. Og der kan du også prøve flere lag på, men sørg for endelig, at det er tørt rigtigt igennem. En tørretid med et lille lag på, det er 1 time minimum. Det er ikke altid, det er lige 1 time. Nogle gange er det også mere end 1 time. Og det kan også, du kan også lige med metal, mod metal og så videre og så videre. Ligesom den her også. Jeg synes bare, at den er noget dyrere, hvis det er, at du skal have dem i så stor en udgave her. Så bliver det cirka det samme i pris. Men den får også med krakeleringseffekt. Og krakelering vil sige, at den tørrer op, lægger den her fine flade her, men laver noget krakelering inde i, sådan så det ser ud, som om at det er sådan noget gammelt, noget der er ved at gå i stykker. Det ser så fedt ud. Det ser rigtig, rigtig fedt ud. Så dem kan man også få i små. Og det kan du så også med de der multimedium. Jeg har købt en glossy, og jeg har købt en mat. Så hvis det er, jeg er ude, så er det rart, at man lige har sådan noget her ved hånden. I stedet for, at man skal sidde der og tænke, hvad skal jeg nu gøre? Nu har jeg jo ikke de der bøtter med, eller ej, nu kan jeg få plads til de bøtter der. Så det har jeg altid i min taske stående her ved siden af mig her. Og den nye her fra Novo, det er også en lille lim, der limer. Den er også god at have med på tur. Ligesom de to andre her. Dem har jeg også altså med. Så det var lidt om lim. Hvad man bruger det til, og hvad man kan bruge det til. Og ellers vil jeg sige, fordi jeg synes måske, at bogbinderlim er noget af det bedste, og den her er noget af det bedste. Det er jo ikke ens betydning med så, at du også synes det. Prøv da også den her, selvfølgelig. De tre, det er helt klart min yndlings. Men følg dig frem. Prøv at se, om det er noget, som der fungerer for dig. Og er det ikke det, jamen så må du ud og prøve noget andet i stedet for. Er man i nærheden af mig i Gørlev, så er du velkommen til at komme forbi og lige prøve dem, hvis du har lyst til det. Det er du hjertelig velkommen til. Men det var lidt om lim. Og som du kan se, så er der monster mange lim. Nu vil jeg ikke lægge den der ned. Men der er rigtig, rigtig mange forskellige slags lim. Så prøv dig frem. Og hvis du har nogle favoritter eller noget, så skriv det gerne ned i kommentarerne hernede. Og ellers en thumbs up og en lille hilsen eller noget, det vil jeg da blive super glad for. Og hvis du så også lige har lyst til at være abonnent på min kanal her, så skal du trykke på det røde, hvor der står abonnent, eller abonner. Og hvis der er der også en lille klokke, du kan trykke på, og hvis den har sådan nogle to streger op foran, det betyder, at du får en nok du får en besked hver eneste gang, jeg lægger noget op. Er den uden de streger der, så får du kun dem, der er vigtige, hvis man kan sige det sådan. Det er noget, som YouTube selv vælger. Og så er der en, der gør, at du slet ikke får nogen beskeder
Så hvis man gerne vil følge mig, og ikke gider at se alle mine film, eller få en besked på Instagram, eller lave en film, så kan man lige gå ind og trykke på den. Men så følger man stadig. Og det er jo meget godt, synes jeg. Vi er desværre ikke kommet op på så meget, men det er måske også lidt min egen skyld, fordi jeg har ikke lavet så meget reklame på min kanal. Og jeg har faktisk ikke været ret meget på siden november måned. Men jeg håber, det vender. Men kan du nu have en rigtig dejlig dag? Og vi ses derude. Pas på dig selv. Der er ikke andre, der gør det. Hej hej!